Du kender det måske, at du vil ud og spise, men er i tvivl om, hvilken restaurant du skal vælge. Maden den skal være god og stemningen i orden. Men hvordan finder man lige ud af, om der er hyggeligt og pænt? Ja, det har en kvinde fra Dalmose lige nu gået i gang med at undersøge, og det er noget, hun har tænkt at dele med os alle sammen. Et brudepar, som jeg var ude at tage ude på Hotel Christine, så nogle de kan også fortælle en historie. Henriette Stage er en engageret fotograf. Ja, jeg er altid glad, når jeg går på arbejde. Og nu skal glæden ved fotografiet komme os alle til gode. Du kan få pirret dit nysgerrighed til at gå ind og besøge et sted, inden at du faktisk er der fysisk. De fleste kender internetkorttjenesten Google og muligheden for at zoome ind helt ned på gadeplan. Men hvorfor stoppe den virtuelle oplevelse her? Velkommen til. Jo, tak. Fremover skal det nemlig være muligt at gå fra gadebilledet og med et enkelt klik helt ind, for eksempel i en restaurant i Slagelse. Og det er Henriette her, der gør det muligt. Altså man får både loft, og man får gulv, og man får helt muligt sjavsen med. Og så tager det. Nu kommer du med. Alle hendes billeder bliver så sat sammen til en rundtur som denne her, som man kan tage hjemme foran computeren. Kom indenfor. Så synes jeg, det er fedt det der med, at når du så bare trykker på den, så bum, så kommer du lige ind i restauranten for eksempel. Forretningerne betaler selv for at få taget billederne. Prøver jeg til at spørge mig selv, hvordan søger jeg selv oplysninger omkring steder, hvis jeg skulle i en anden by eller ud og have noget godt at spise? Jamen det foregår jo altid via internettet. Det er kun begyndelsen. Masser af andre steder er på vej. Og det kan jo sådan set være damefrisører, det kan være tøjbutikker, det kan være tandlæger. Der er 10 Google-fotografer fordelt over hele landet. Og Henriette her, hun har allerede nye muligheder i søgeren. Og gøre det i en kirke, fordi det er jo også flot, og det er jo også en måde ligesom for kirkerne at markedsføre sig på, og så sige, jamen kom her, hold vores bryllup. Tilbage er vel kun spørgsmålet, hvad bliver det næste? Det må jeg ikke fortælle så meget om, så sådan er det lidt en hemmelighed. Og du kan selv gå på opdagelse indendørs på Googles hjemmeside, og derfra klik dig ind på funktionen Maps.